Vi hører under en forening, der hedder Institut for X, som består af hele den her park og huset inde ved siden af, hele den lange træbygning, der fortsætter ned. Vi er jo en platform for kultur i alle mulige forskellige afskygninger, og vi prøver for så vidt muligt at huse så meget forskelligt som muligt. Både kunstudstillinger og musikkoncerter og visuelle projekter derudover. Vi har sådan nogle visual artists, som er connected til stedet, som også har nogle drømme om at lave nogle større ting og sådan noget. Og ja, lidt prøver at få samlet sådan nogle ting i en connection. Det skal være sådan en meget mere spændende og helhedsagtig oplevelse at komme herhen. Egentlig så har vi ikke sådan noget regelsæt for, hvad det skal være. Nej. Andet end at det skal have en eller anden høj kulturel værdi. Præsentere noget lidt mere spændende end bare house og hvad man nu ellers er vant til at høre elektronisk musik på P3. Næste weekend har vi noget beatbox-fest, holde nogle workshops og noget hangout om dagen, børnekunstudstilling, en restauration, der kommer og sætter op en dag og holder restaurant, workshop for øbørn, yoga-klub, der kommer hver tirsdag. Man kommer bare, og så betaler man i døren. Det er højst 50'er, hvis der er noget entré. En bruger kan jo være en person, der kommer og bruger lokalet til ens eget projekt. Det kan være alle de eksterne bookere, der kommer hernede. De har en rimelig fast tilslutning til stedet, og bliver jo også en bruger af stedet. Så har vi også alle de mennesker, som der bare kommer herned og hjælper til, fordi de synes, det er et rigtig fedt sted. Alle de frivillige brugere, som ikke har studier hernede, og som ikke har tid til det, men rigtig gerne vil investere den tid, de har til at bare lige at kunne lave lidt hands-on en gang imellem hernede. Brugerne de har adgang til lokalerne 24/7. Vi flexer for alle de her kreative personligheder. Vi godt ved, at folk de arbejder på nogle rigtig mærkelige tidspunkter, når man er kreativ. Vi vil rigtig gerne være den platform, der ligesom pusher vækstlaget for Aarhus kulturmiljø. Det vi bare gerne vil skabe, det er et højt kulturelt produkt. Folk er rigtig, rigtig glade for at komme hernede. Blandt andet på grund af det der med, at de godt kan mærke, at det er den frivillige, der er med til at drive stedet. Vi ikke gør det for penge i forhold til rigtig mange andre steder. Det er en arkitektur, man ikke ser særlig mange andre steder. Det er rigtig meget det, som folk de også forelsker sig i, når de kommer ned. Vi er måske endda det eneste sted i Aarhus, som ser sådan ud, som vi gør. Der er ikke særlig mange grænser. Det er et rum med rigtig mange muligheder. Vi kan stort set gøre det, vi har lyst til. Vi har meget frie rammer. B-huset, Institut for Lyd og Rum.